Hej. Tag 3 minutter sammen med mig, hvor vi laver en qigong-øvelse, der har fokus på ro og på balance. Den øvelse, vi skal lave, strækker ud i nakken, og den strækker ud i skulderen. Først så sætter vi hænderne ved hofterne, og så sikrer vi os, at vi står godt. Og så trækker vi vejret godt ned i maven, ind ad næsen, så langt ned i maven, du overhovedet kan få det. Så kigger vi opad, og fører hovedet tilbage til midten. Fører hovedet nedad, og fører hovedet tilbage til midten. Fører hovedet til siden, og tilbage til midten. Og til modsatte side. Og tilbage til midten. Det gør vi nogle gange, for det er det her, der er øvelsen. Kigger opad. Og tilbage til midten. Kigger nedad. Og tilbage til midten. Til siden. Og tilbage til midten. Og når vi laver de her øvelser, så er vi opmærksom på, at vi ikke overstrækker i nakken. Vi er opmærksom på, at det ikke må gøre ondt nogen steder. Og vi prøver så godt som overhovedet muligt at slappe af i skuldrene. Lad os få vejrtrækning med. Vi har indånding til siden, udånding på vej tilbage til midten, indånding til siden, udånding på vej tilbage til midten, indånding opad, udånding, indånding nedad, udånding, indånding, udånding, indånding, udånding. Og så skal vi trække vejret godt ned i maven. Så rykker mig lige herhen, til du kan se, hvad jeg laver. Sætter hænderne på det bløde punkt lige under navlen. Og så trækker du vejret så langt ned i maven, du overhovedet kan komme. Så langt ned i maven, du overhovedet kan få vejret ind ad næsen og ud af næsen. Og når du har taget de 3 vejrtrækninger, så roterer vi skuldrene 3 gange op forbi ørerne. Og på 3. gang, der holder vi dem der lige et øjeblik, trækker vejret ind og giver slip. Jeg håber, det var en øvelse, du kunne bruge. Ha' en god dag.